I denne video skal vi tale om atomets opbygning, og vi kommer til at gennemgå en kort historisk udvikling af vores forståelse af atomerne, forskellige former for radioaktivitet, halveringstider for radioaktive stoffer og anvendelser af radioaktive stoffer. I det gamle Grækenland var en af de store filosofiske problemstillinger om verden var kontinuert eller diskret. Det vil sige, om man kunne blive ved med at dele en hvilken som helst materiale i uendelig små dele, eller om man på et tidspunkt ville komme til en mindste byggesten. En af fortalerne for, at verden var diskret, var Demokrit, der kaldte den mindste byggesten for atomos, der betyder udelelig. Grækerne kom aldrig rigtig nærmere noget svar, og i 2000 år var spørgsmålet mest teoretisk uden rigtige eksperimentelle undersøgelser. Men i 1897 blev elektronens eksistens eftervist eksperimentelt af J.J. Thomson, og i starten af 1900-tallet er den nye forståelse af atomets struktur et hot emne. Videnskabsfolk over hele kloden bygger laboratorier og laver eksperimenter samtidig med, at de teoretiske forklaringer bliver udviklet og efterprøvet. Nobelpriserne rasler af sig for opdagelserne, og over en periode på knap 15 år udvikles grundlaget for de næste 100 års atomfysik. Sideløbende med udviklingen i atommodeller kommer også en helt ny forståelse af de fænomener, som atomernes opbygning medfører. Og radioaktiviteten bliver opdaget ved en tilfældighed i 1896 af Henri Becquerel. Atomernes kerner består som bekendt af protoner og neutroner. Eksempelvis har langt de fleste kulstofkerner 6 protoner og 6 neutroner. Disse kerner er stabile og vil ligne sig selv om 100 år eller om 1 million år. Men nogle atomkerner er ustabile. Disse udsættes for en pludselig spontan ændring, hvor kernen afgiver stråling i form af en partikel eller energi. Nu vil vi kigge på 3 forskellige former for radioaktiv henfald, men fælles for dem alle er, at kernen søger hen mod en stabil tilstand ved at afgive radioaktiv stråling. Alfa-henfald. Et alfa-henfald er, når kernen udsender en partikel med 2 protoner og 2 neutroner. En alfa-kerne svarer altså til en helium-4-kerne. Beta-henfald. Et beta-henfald er, når en kerne udsender en elektron. Inden i kernen bliver en neutron samtidig dannet til en proton. Hvor alfastråling altså er en relativt stor heliumkerne, er betastråling en enkelt lille elektron. Det omvendte kan også ske, hvor en proton i kernen bliver til en neutron. Dette kaldes et beta-plus-henfald, og der udsendes en positron, en slags antielektron i stedet. Udover elektroner udsendes også nogle meget små partikler, kaldet antineutrinoer. Gamma-henfald. Udover alfa og beta findes også gammastråling. Ved gammastråling udsendes ikke en partikel, men energi i form af elektromagnetisk stråling. Dette skyldes, at atomet er exciteret, det vil sige har overskydende energi i sig. Dette er eksempelvis ofte tilfældet efter atomet har undergået et alfa- eller beta-henfald foruden. Nu skal vi se lidt om, hvordan sådan radioaktiv henfald foregår. Forestil dig, at du har en kasse med 1 kg radioaktivt stof. At det er radioaktivt betyder, at der hele tiden sker henfald, hvor en del af stoffet omdannes ved udsendelse af stråling. Det viser sig, at uanset hvor mange atomer af stoffet man starter med, vil der gå cirka samme tid, før netop halvdelen af stoffet er radioaktivt omdannet. Denne tid kaldes halveringstiden, og er forskellig fra forskellige radioaktive stoffer. Nogle har halveringstider på en brøkdel af en sekund, mens andre har halveringstider på milliarder af år. De kan alle slås op i tabeller. På samme måde, som hvis du har 1000 mønter og slår plat og krone med dem alle sammen. Hvis du fjerner alle de mønter, der blev plat, så er der efter det første kast ca. 500 mønter tilbage. Næste gang du gentager forsøget, vil der være ca. 250 tilbage, og så videre indtil der ikke er flere mønter. Vi udnytter radioaktiv henfald i mange forskellige sammenhænge. Mest nævneværdigt som energikilde i kraftværker, som tracer inden for medicinsk forskning, og selvfølgelig den triste begrundelse for, at forskningen inden for feltet var så enorm under 2. verdenskrig og i midten af det 20. århundrede, nemlig ved våbenfremstilling. Her er nogle spørgsmål til uddybning og refleksion over det emne, som vi lige har kigget på.